Så selvom mødet er slut her i aften, så går der sikkert lang tid, inden garanterne får en afklaring på deres situation. Leon Trebian har i flere år haft problemer med SpareMors. Han havde garantbeviser i Sparekassen, som også er hans nabo. Et naboskab, der har kostet ham dyrt. Håndværkerne er næsten ved at være færdige med det nye varmeanlæg. Jeg er pissesur. Sur, fordi de penge, der skulle bruges til at betale håndværkerne, er væk. De var investeret i garantbeviser i naboen SpareMors. Vi er jo bare nogle små mennesker. Hvorfor fanden skal vi så mosle sådan? Vi har jo bare sparet og så ikke en skid andet. Hvorfor i helvede skal andre mennesker komme og ødelægge det for os? Fordi der er sådan idiotisk, eller nogle tåbelige mennesker, som bare smutter med vores penge, ikke? Det er ikke første gang, Leon Trebian har haft problemer med sin nabo. 2 gange har Sparekassen bygget om og udvidet. Det har fået Leon Trebians hus til at slå revner. Det var en af de største, og den er blevet meget stor dernede af. Men det hele revnede. Huset har været fyldt af støv og en konstant arbejdslarm. Men de har ødelagt vores hus. Ingen tvivl om det. Hvordan håndværkerne skal betales, ved Leon Trebian ikke. Morsø Bank har tilbudt ham et lån af sine egne penge. I alt mistede Leon Trebian og hans kone garantbeviser for 50.000 kroner. HK'er som motorsagkyndige ved køreprøver.